skal ikke være nervøs. Vi er bare kommet for at veksle et par ord med børnene. Nå, I måske kun for at hente jeres fisk. Netop, hvor er det? Vi har stillet dem op på loftet. Vi er bange for, at de skal blive stjålet. Fedt. Og hvor? Den står herovre mellem træerne. Skal vi bare på fældekassen? Ja, det kan vi godt. De gør det i loftet, siger jeg det! Det kunne aldrig falde mig ind, der. Jan og jeg er gerne værd. Kom også, Jan. Jo, du går først. Jeg kan du bliver her underholdet for mig. Du laver ingen nummer, du der. Op med lufferne. Det er jo lidt mørkt. Ja. Stå altså herinde. Jeg kan ikke se det. Egon, jeg skulle ikke komme op til René. Jeg kom til at smække ham ind. Jeg tidligere på forstanden den låse. Egon! Jeg skal have ind! Her kan du selv høre. Hvis det er fodbind, så bliver det værst, tror jeg selv. Lad os gå! Det er sødt for ham. Jeg selv er ude om det. Skal vi sætte dem op til den anden? Ja, og så kører jeg ned til byen og henter politiet. Nej, det må de ikke, de bliver her. Der kan jo komme flere af disse frygtelige mennesker og myrder os alle sammen. Det kan de regne med, der gør den. Så er det godt! Det er nok Viggo, han mener. Nej, han er Tivoli. Jamen, så kører jeg. Vi må også se på fat i onkel. Ja, skal du bare, så skal nok tage mig ham her. Så, op med dig. Så er det Ja, ja.